Diamantdetektoren. Lad os tage på skattejagt. Det ene hold gemmer skatten, det andet skal finde den. Og nu er I tæt på. Fortsæt med at lede. Kig på detektoren. I er meget tæt på. I fandt den. Team Diamond Detectives. Det seje diamantdetektorspil fra Alka. Chronobon. Sidste års seje spilsucces fra Alka.